Oh my god, hej børn! Yo, hvad sker der? Kom pappa Morten lige ind på din skærm, eller hvad? Ja, han gjorde, hold nu kæft. Fordi jeg ved, I har så mange spørgsmål. I behøver ikke kigge mig ned fuldstændig. Jeg ved godt, at mit hår sidder anderledes i dag. Det er derfor, jeg ikke har flere subscribers. Wow, Morten, hvor sidder du henne? Jeg tror faktisk, der er mange, der er i tvivl om, hvor fanden er jeg sidder henne. Jeg ved ikke, jeg er bare en hjemløs der bortrejser. Så lille backstory, hvorfor jeg sidder her. Det er fordi, at nogle af mine kammerater, de har sejt steder. Og så tænker jeg, at der kunne jeg godt tænke mig at chill. Og så gør jeg det, så har jeg min PC, som allerede er ved at blive bollet af klistermærker og alting, du ved. Så det er derfor, jeg sidder her igen. Jeg ved godt, jeg har været før med, hvor jeg har streamet og sådan noget, så det er overhovedet ikke det, det skal handle om. What the fuck? Hej børn, og velkommen til den her video. Jeg havde lyst til at optage en video i dag, og så fik jeg lige en god idé. Min første plan, det var at gå ind på et eller andet med Husum, et eller andet, og så lave sjov med det, men så gik det op for mig, at det gider jeg faktisk ikke. Så derfor så gør jeg noget andet. Jeg kan huske, at jeg engang lavede den der video med, hvor der jeg sådan kiggede på Twitch stream og så synes de, og bedømte om de var spændende. Så det gør jeg nu. Jeg går ind og kigger på dem jeg kan finde, og så er de sikkert, og så prøver jeg at finde ud af, om de er spændende. Basically børn, vi skal ind på Twitch og have det sjovt i dag, og det håber I vil join med til. Og hvis I kan godt kan lide det og sådan noget, så må I huske at skrive et like. I skal skrive et like til mig. Skriv like i kommentaren. Gør det. Ud af det, så husk at skrive en god kommentar og subscribe, fordi hvis I ikke subscriber, så bliver jeg ked af det. Og lige en anden fingerpointering. Fuck, jeg elsker det her. Jeg ved ikke hvorfor, men det her det ser mega nice ud på cam. Jeg burde sidde hernede ofte, men jeg har også min egen lejlighed, så det kan jeg ikke. Og by the way, tak for al den gode feedback på min anden video. Hvad fuck er der galt med? Og når det er sagt, så lad os komme i gang. Lad os gå ind på Twitch og have lidt sjovt, skal vi ikke? Godt, der er nogen, der sidder og streamer lige nu her. Jeg er bare gået ind på Just Chatting, og allerede for det her thumbnail, så ved jeg, at der godt kommer til at være så meget action. Men lad os nu ikke skue hunden på hårene, eller hvad man siger. Holy shit. Wow. Okay, lad os prøve at skrive en lille fin besked til ham. Min ledning er fucking overalt, det var utroligt. Okay, jeg har lige fortalt om, at jeg optager sin YouTube-video, og han skal gøre noget grineren. Så lad os se, hvad der er, han finder på. Lige faktisk have en personlighed, I swear. Og please kick chatten! Kick på chatten! Kig du på chatten? Hey, han kigger! Hej min ven, jeg er optaget til en YouTube-video. Gør noget griner. Lad os kigge lige hvordan. Bro, hvad mener du? Gør noget griner, du kan gøre... en YouTube-video lige var. Gør noget griner. Ligner det cirkus? Jeg har high hopes, guys. Kom, please. Jeg venter spændt. Jeg håber virkelig, der sker noget. Okay, det var en absolut failure. Lad os prøve noget andet. Moslund med 12 views. Okay. Wow, han har fucking reklamer hele lortet. Holy shit. Man, this dude is poppin'. Mads, jeg er på vej. Oh my god, jeg troede, det var en dreng, der streamede, fuck. Men hvad? Hvor lang tid har du været i gang med stream i dag? Jeg håber virkelig, at din... Hvor lang tid har du været i gang med stream? Okay, hun tjekker chatten. 7 timer! Vi har været i gang i 7 dage, og vi har... Om jeg har et sejt talent? Nej, det har jeg fandme ikke. Oh, that's sad. Skal vi ikke lige alle sammen tælle ned fra 3, og så sige N-ordet kollektivt? Nej. Jo, ja! Oh my god. Det er perfekt sagt det der. Der skete ikke noget. Okay, lad os prøve den næste. Among Us med jer. Bro, okay, der må ske noget grineren her, guys. Jeg kan føle det i fingrene. Velkommen til. Oh shit, han har Nightbot på at sige velkommen til. I feel so welcome. Gør bare et eller andet sjovt. Oh shit. There we go. Bro, jeg tror han går ind og prøver at finde mig lige nu. Damn, jeg får en fan. Det er det stener. Hej, mit navn er Morten, og jeg er en lorte YouTuber. Hey. Jo, hvad havde du på YouTube så? Jeg har lige sagt det! Han fandt det tit lige min channel, og så spurgte han, hvad jeg hedder på YouTube. Please bare... Dude, det her det... Please bare gør noget grineren. Damn, han kan dræbe en. Det var grineren, tror jeg. Bro, ting er, sidst jeg lavede den her video, og så var folk mega meget på til at bare lave en fucking random grineren. Og nu er det som om bare ingen, der ved, hvad fuck griner betyder. Okay, vi giver ikke op. Der er Valen med 41 seere. Valen Valborg. Bare skriv i chatten. Du måske ikke have skrivet privat. De underholder os, please. I må kunne gøre noget sjovt, nogen af dem. Det er en YouTube-video. Han er så clueless. Jo. Oh. Gør noget. What the fuck? Den første, der faktisk gør noget. Det skal han have vide. Nice. Du, hvordan kan han være den første, der faktisk gør bare et eller andet? Nice. I mean, det er bedre end ingenting, men...
Jeg kan godt mærke, at folk måske er lidt trætte lige nu, men altså, hvad fanden. Okay, lad os prøve én ting. Okay, lad os prøve at finde en, der måske spiller Minecraft. Oh no, folk, der spiller Minecraft, plejer at være mærkelige. Oh shit, Brim from Denmark Alive. Der er en med 4 seer her, okay. Måske, så er de ikke så busy i chatten i hvert fald. Okay, lad os se, om de vinder sjovt. Jeg ved ikke, om det er det copyright musik. Han ligner meget, han tænker over et eller andet. Is he going to do anything? I don't know, nu skriver vi bare et eller andet, kan du hoppe? I mean, nu giver jeg bare folk idéer, fordi alle virker til at være mega clueless. Oh, han gør det. Oh yeah. Oh my god. Oh yeah, han hoppede. Mit liv er fuldendt. Chatten elsker det. Okay, vi fik faktisk en, der gjorde bare lidt mere. Okay, skal vi prøve et eller andet random? Okay, er der ikke et eller andet, vi kan fuck spille der et eller andet? De der knæver, man skal fucking føle først. I mean, what the fuck? Oh my god, du må ikke skrive chatten, før du føler mig. Så privilegeret er jeg alligevel. Jesus Christ. Fine, lad os følge. Bare for at jeg kan skrive 2 sekunder. Oh, hello kitty. Tak for Morten Laursen. Lad os se, hvad hun svarer. Lad os se, om hun er fresh boys. Jeg blev tagget til et eller andet i hvert fald, så. Jeg kan optage en video. Oh my god, no, thank you. Altså, nej, lige hvad? Altså, what? Totally unprepared, altså. Ved du, Kammer, jeg er ikke rigtig spurgt. God damn it. Okay, jeg er færdig med at prøve. Jeg havde regnet med Twitch streamers måske var lidt mere på til at lave en griner. Altså det gik bedre sidst, jeg lavede den her video i hvert fald. Men hvad kan jeg vide? Jeg er bare Morten Laursen. Så jeg tror, vi siger du det. Altså kunne I tænke en par 3 eller et eller andet, så skriv det endelig i fucking kommentaren, og så finder vi nok ud af et eller andet. Til dem, der var med og sådan noget til Twitch, hej. Tak for jeres bidragelse. Nu er det boys and girls og børn og det hele, så husk at smide en comment og et like og subscribe, og så gør jeg måske det her igen, og så ses vi igen i min næste video, hvis jeg gider at uploade igen. Fuck det her shit her. Jeg elsker jer alle sammen. Much kærlighed. Min mikrofon, der ikke er fucking AIDS den her gang, det er til at appreciate. Nu går jeg over og bulker, så vi ses. Oh my god, you're so...